Godmorgen, du! Kom ind for. Velkommen til en ny serie, vi laver her på YouTube. I dag skal det slet ikke handle om mig eller Mathias, som er bag kameraet. Det skal handle om en fynsk god ven hos naturatlet Christoffer Bangsgaard. Christoffer, han vandt DFNA tilbage i maj og skal nu konkurrere i udlandet. Det vil sige, at han skal prøve at gå efter sit pro-kort, så derfor laver vi nu en serie, som hedder Vejen til pro-kort. Vi kommer også til at tage med over til Christoffer, når han skal over og stille op i udlandet. Så ja, det tænker bare, det bliver pisse fedt. Jamen, jeg tænker lige, skal vi ikke lige runde en anden fed intro? Mit navn er Christoffer Bangsgaard. Det her, det er min historie. Husk altid på, uanset hvad jeg ser på de sociale medier, er det ofte bare facade. Vi har fået proteinhoppet med, men vi skal lige have en køremål, ikke? Ja, ja, ja. Hvad er du mest til? Ej, jeg snupper sin blå i dagens anledning, ikke? Velkommen til, Christoffer. Hvad hedder det? Velkommen til jer. Det er mit ydmyge hjem, jeg ligger. Vi har været lidt inde på, at det er jo sådan en serie, vi kommer til at køre over det næste. At bliver det sådan halv år? 3-4 måneder, ikke? Jo. Stille op til DFNA i maj. Det gjorde jeg. Det gik jo meget godt. Og tog helt pisset. Ja, det var en underlig størrelse, faktisk. Egentlig hele processen op til selve konkurrencen havde jeg enormt... Altså kom jeg med en ret stor selvtillid, og var ret komfortabel om, at jeg ville vinde. Hvilket er helt underligt at sige for mig, fordi sådan har jeg aldrig haft det. Men ramte også på et tidspunkt en punkt faktisk, hvor skuden vendte rigtig meget, især i selve weekenden der torsdag og fredag især, havde jeg sådan en følelse af, at jeg ville tabe. Det var også mere fordi jeg vidste, hvem jeg skulle stille mod, og han havde postet nogle billeder i godt lys med godt pump og alle de ting, så han så sindssygt godt ud. Man bliver skør på det tidspunkt, man bliver sindssygt selvkritisk, og jeg havde ikke rigtig lavet nogen opdateringer med pump og i godt lys og få taget nogle fede billeder, så jeg følte, jeg lignede pisse. De eneste billeder, jeg havde set af mig selv, var når jeg lavede check-in til dagen kl. 6 om morgenen. Og til dem, der ikke har set sådan nogle check-in-billeder kontra, når man står i gym helt pumped, der er Det kan vitterligt ikke sammenlignes. Det er to forskellige ting. Man tager jo det om morgenen, fordi det er der, du har en idé om, okay, hvordan har den mad, du har lavet dagen inden, hvordan har den påvirket? Altså, jeg kan huske, især der fredag, kan jeg huske, jeg følte mig sådan helt altså, slået. Jeg havde rigtig dårlig selvtillid. Jeg gik bare sådan, tog desværre en lille smule af med sådan mine forventninger til tingene. Men jeg tror også, højdepunktet kom, da vi efter mødet der for atleterne, lavede jeg check-in inde på herretoilettet, hvor der var sindssygt godt lys. Og så lidt tilfældigt kom Ben Howard, som jo er pro naturlig bodybuilder. Han kom ind, fordi han skulle bruge en nøgle af Daniel. Og endte med at stå og se mig køre en helt poseringsrunde og spurgte så, eller sagde indirekte, at jeg allerede havde... Han sagde direkte, han sagde rimelig direkte, at jeg var egentlig klar til at få et pro-kort. Og det var egentlig der, altså det var for alvor der, hvor jeg følte, at min weekend startede. Og sådan den der, helt den der sejr. Eufori og... Ja, fordi det var sådan, jeg kan huske, efter den kommentar, efter det check-in, var jeg sådan, nu skal jeg bare eksekvere efter, hvad jeg ved, jeg kan, så vinder jeg. Altså sådan, der var ikke, jeg gik på scenen med, uden skyggen af tvivl om, jeg ville vinde. Jamen som publikum, da man sad der, du gik jo og var nækket, og... Jeg havde sagt bare... til mig selv, hvis jeg ikke går ind og har en attitude om, at jeg er overbevist om, at jeg vinder, så vinder jeg ikke. Og det ligger langt fra, hvordan jeg er som person at have den attitude, men jeg var bare sådan, jeg var indstillet på, at jeg var nødt til at have den attitude for både at overbevise mig selv, men også at overbevise dommerne om, at der var ikke nogen chance for, at jeg ikke skulle vinde. Jamen også noget af det, altså hvis du kan se det i folk, hvis de kommer ind med en eller anden, jeg er bedre end ham, der står til højre. Sagt. Det man skal huske på med bodybuilding, det er, at det er en fuldstændig subjektiv sport. Der er ikke noget som helst reelt objektivt ved sporten. Du bliver bedømt af et sæt dommer, der sidder på dagen og subjektivt bedømmer, hvem de synes, der er bedst. Og det vil sige, at din præsentation, din udstråling, det er dit helhedsindtryk. Hvis du har et bedre helhedsindtryk af en atlet, også selvom hans fysik måske ikke er den bedste, så vil du stadigvæk godt have potentielt chance for at vinde alligevel, fordi at det er et helhedsindtryk. Og det, hvis du ikke har været til bodybuilding show før, hvis du ikke har så meget forstand på sporten, så kan det godt virke mærkeligt, så kan det være svært at, sådan at finde ud af, set udefra, hvad bedømmer man egentlig. Og det kan jo også godt være, at
man bagefter sidder og tænker, at man ikke er enig i den situation, fordi der sidder fem dommere og vurderer, ja. Selvom man ved en masse om sporten, men det kan være, at de vægter noget højere, end du vil gøre. Ja, det er det. Altså. Og altså, nu har jeg jo snakket med nogle af dommerne efter, sådan, i forhold til at få feedback, hvor at jeg snakkede med Thomas Nordahl, som jo er den tidligere ejer af DFNA. Og han var sådan, han vægter condition og præsentation rigtig højt. Og igen, det er jo en subjektiv holdning, han har, som han vægter højt. Og så kan en dommer jo vel altså, måske prioritere størrelse, så har jeg måske ikke vundet, fordi Mikkel var trods alt, jeg tror, han vejede ind på næsten 90 kilo. Ja, det gør. Jeg vejede ind på 83. Jeg tror, vi begge to havde spist den, så han havde jo alligevel i hvert fald 4-5 kilo vægt på mig. Og 4-5 kilo, hvis vi bare siger, det er ren muskelmasse, det er rigtig meget. Ja, man kan sammenligne det med, hvis man, det kan være, at jeg skal smide billeder op, og sammenligne mig fra 2019. Da jeg stillede til mit første show, der vejede jeg ind på 74,5. Og hvis man så sammenligner med DFNA, der har jeg jo cirka været 6, måske 6,5-7 kilo tungere. Hvis man sammenligner de to billeder, så er 6,5-7 kilo ren muskel, det ikke gør så meget forskel. Det lyder ikke ret meget, men især naturlig bodybuilding gør det sindssygt meget. Hvad laver du så dagligt? Jeg studerer jo egentlig fuldtid til produktionsingeniør. Jeg har lige færdiggjort 4 semester og har så 3 semester tilbage. På sigt kommer der til at blive et skift i min jobs-situation i forhold til, at jeg kommer til at starte noget coaching. Forhåbentlig også noget personlig træning, men det kommer til at være lidt længere ude i fremtiden. Ja. Der er lige vi har jo lige været med at se noget, din første poseringssession. Yes, og det er jo også, man siger, det med poseringstimer og sådan noget, det kommer til at være lidt mere sådan et passions-side-hustle, fordi jeg tror ikke, det er ikke noget, jeg kommer til at kunne. Du kan jo heller ikke have 12 klienter om ugen, der er i gang med. Nej, og man kan sige, det der med posering er jo også lidt en niche ting, og det er en meget niche ting at bruge penge på. Det er måske mere almindeligt at bruge penge på en personlig træning, eller coach i forhold til kost og træning, men det der med posering, det er måske lidt. Når folk er på et vist niveau, de gerne vil. Ja, som førstegangsatlet, det kan måske give mening, men det er måske ikke, altså hvis man ikke er sikker på, om man overhovedet har fysikken eller lysten til. Så er der måske nogle andre ting, man skal fokusere på. Men hvis man som moral for eksempel går efter, at vi er professionel, så giver det måske mening. Fordi det er en subjektiv sport, så helhedsindtrykket gør noget for, hvordan dommeren opfatter dig. Altså, vi har jo alle sammen en bias. Hvis du har en atlet, der siger, okay, ham der er styr på, hvad han laver, så er det nemmere at være bias til at sige, ham der bedømmer jeg op, selvom hans fysik måske ikke helt er der til. Som jeg nok kan se, jeg synes, det er pisse spændende, og Boral er skide dygtig. Jeg vejer mig hver morgen, fordi det der med at veje sig en gang om dagen, det giver mening i nul kontekst. Fordi problemet er, at du kan være tung den ene dag og let den anden dag. Tøj, hvis det er. Og ellers efter god tur. Ja, jeg plejer altså at gå tur, typisk fordi det lige sætter kroppen lidt i gang, og så for dårligt en gang, så kan man gå på toilet, så kan man gøre det bagefter. Grunden til, at det ikke giver mening at veje sig mindre end, jeg vil i hvert fald sige 3 gange om. Hvis man ikke er villig til at veje sig hver dag, hvis man synes, det er bøvlet 3 gange om, bare før du har en gennemsnit, fordi for eksempel i går vejede jeg 84. Okay. Så det er lige ved 7. Så havde jeg bare om, at hvis vi nu havde haft det, jeg havde haft en coach, der skulle veje ind til, og jeg havde vejet ind på 84, og det havde været høj vej, en indvejning, så kunne det være, at jeg blev sænket i kalorier eller andet, men så dagen efter vejede jeg det mindre, og så i gennemsnit er jeg jo stadigvæk på 86. Hvad var du på senere dagen? Jeg tror faktisk, jeg var helt nede på 81, hvilket er ret vildt. Ja, altså sådan jeg bare, mit vægtsnit ugen op til peak, jeg plejer ikke at tage peak med, fordi jeg lavede vi jo. Ja. Der var jeg 80,8, 80,9, 81-ish. Mm. Så altså 2-3 kilo over hos ene vægt lige nu. Og det er selvfølgelig, man skal tage med, at når du spiser mere mad, vil du bare være tungere. Altså der er noget mere mad. Ja, du binder mere væske, og du vejer lidt mere, fordi du har mere mad i maven. Altså du er aldrig helt samme måde tom maven. Jeg er også stadigvæk tynd. Altså, stadigvæk streger rundt med tridset. Det godt lyse sådan noget. Så det bliver ikke. Du er stadig tilfreds? Ja, altså. Det eneste, jeg synes, jeg tydeligt skal se, det er min mave, fordi jeg har mere mad. Den er en lille smule bredere, end den var på diæt. Der spiser man mindre, så den er bare. Så er den bare den fylder bare mindre, ja. Og så kan jeg lige vise, jeg bruger en app til at. Jeg bruger mit tracking ark til dagen, men jeg bruger også, nu kan jeg lige prøve at finde den her Happy Scale. Der kan jeg bare gå ind, kan jeg lukke min vægt, 83,3, så er den over. 83,3, bum. Og så kan den både, du kan både se sådan en chart, der hvor du kan se, så kan du se, der er min vægt over preppen, så har den stille og roligt ligesom vendt, og man kan også, den viser dig faktisk det, man kalder et moving average, det vil sige, sådan over de sidste 3-4 dage,
der er med et vægtgennemsnit, det her. Hvilket er skide genialt, fordi den viser, hvor er trenden egentlig, i stedet for at den tager den enkelte indvejning, så giver den den her trendline. Den giver den her trendline, men hvor er min vægt egentlig? Som typisk vil være mere retvisende end den enkelte indvejning, fordi at der er så mange variabler, har du fået, hvor meget sover du, hvor meget væske fik du, den gik i seng, hvornår spiser du sidste måltid, osv. Så jeg er altid foretaget for, at du vejer dig. Så min optrækker mod. Det der med at veje sig en gang om ugen og så sende det til coachen, det kan give et skræmmescenarie. Hvis du så har en tung indvejning, der måske ikke er retvisende, så kan den gøre, at din coach laver nogle ændringer, coachen ikke behøver. Så hvis du har en coach, der har en indvejningsdag, og kun har den indvejning den ene dag om ugen, genovervejer måske lige stille spørgsmålstegn i hvert fald. Jeg synes nemlig, det giver et endnu større fokus på vægten, fordi at den her ene dag er så altafgørende for, hvordan den næste uges kost og træning osv. kan se ud. Ja. Og det er ikke alene. Ja. Hvad skal vi have spise? Vi skal simpelthen have god gammeldags rugbrød med æg, hytteost, tomater og et æble. Det er en af de ting, jeg plejer at spise de samme 5-6 måltider. Stort set altid, men så er det lidt rækkefølgen alt efter, hvad jeg skal på dagen. Og så rester man selvfølgelig rugbrødet, fordi at alt andet er brugt klar. Det kan jeg bare. Vi skal træne bagkæde, posterior chain, density day, ryg, baglår, baller, biceps, kald det hvad du vil. Jeg tænker, øvelserne kommer vi ind på lidt senere. Så lige nu har vi struktureret det med, jeg er i centret 5 gange om ugen. Jeg plejer at sige, at jeg træner 4,5 gange, fordi jeg tager en dag, som er dedikeret til at bare træne arme. Fordi det er et weak point, og det er fordi, at du kan relativt nemt inkorporere en 45 minutter til en times armtræning, som ikke påvirker resten af din recovery ret meget. Og eller så hedder min træningsuge hedder, nu har jeg så lige lavet rundt i det, men normalt ville det være bagkæde på min første træningsdag, så ville jeg have push, hvor jeg så også ville have nogle leg extensions. Så ville jeg lave gæstoptøj. push, hvor jeg faktisk laver leg extensions. Jeg skal nok lige komme ind på, hvorfor jeg laver leg extensions, når jeg har gjort hele programmet færdigt. Så har jeg, vil jeg normalt have en rest day, så har jeg ben, så har jeg overkrop, og så har jeg arm, og så er den uge slut. Så jeg har to rest days der måde. Grunden til, at vi egentlig har lavet det her skift frem for, at det bare var et op og lower. Jeg har kørt op og lower stort set lige siden jeg startede ved Daniel for 4 år siden. Jeg startede ved Daniel til september 2018. Så lige stort set lige siden har jeg kørt op og lower split. Og grunden til, at vi har lavet det skift, er egentlig fordi, at vi er nået til et punkt, hvor jeg er så avanceret både i min bodybuilding-karriere, men også en generelt træningsmæssigt, at det giver måske bedre mening for mig at prioritere mine weak points og nedprioritere mine strong points. For de fleste er det nok ret tydeligt, at mine strong points er mine ben. Så det gør ligesom, at vi prioriterer mere volume til overkroppen og til armene, og nedprioriterer volumen til ben lidt smule. Så det vil sige, jeg har kun en fuld bentræning om ugen, men så har jeg til gengæld både i dag, hvor jeg har en dødløft og en leg curl, og i går havde jeg leg extensions. Så det vil sige, jeg har egentlig 3 dage, hvor jeg har en eller anden form for benarbejde, men jeg har kun en fuld bentræning. Ja, i går havde du for eksempel en leg extension, altså en øvelse. Jeg lavede 3 sæt leg extensions i går, og that's it. Og grunden til, at leg extensions var egentlig noget, jeg selv foreslog, fordi at det gjorde, at vi stadigvæk kan holde en frekvens på 2 gange om ugen på quads. Man vil jo helst gerne have en frekvens på 2 gange om ugen. Og det gav mening, og det er sådan, at jeg kunne træne ben dagen efter og stadigvæk fint, fordi du bliver ikke øm af 3 leg extensions, men du takserer stadig din quads til et vist punkt. Men når du træner med meget specifikke, sådan høje mål med bodybuilding, så lad være med at tage weak points og træne det, du synes, der er fedt, og det er split, du synes, der er fedt.